Skal du have en mere? Hvad siger missen? Hvad siger man, hvis man skal have en mere? Hvad siger man? Hvad siger man, hvis man skal have en guffe mere? Hvad siger man så? Nej. Hvad siger man? Hvad siger missen? Mamma. Hvad siger missen? Bare hør, hvad du siger. Hvad siger du? Ja, det er rigtigt. Værsgo. Sådan. Hvad siger man? Hvad siger man? Hvad siger man? Det er rigtigt. Værsgo. Sådan. Ja, som du kan. Ja, det går fint. Skal du høre? Hvad siger missen? Nej, man kan ikke bare tage. Man kan ikke bare tage. Hvad skal man sige? Hvad skal man sige? Man skal sige noget for at få lov. Hvad siger missen? Hvad siger missen? Ja, nu er der pusting over på det. Hvad siger missen? Hvad siger missen? Det siger missen ikke. Det var et, der sagde det. Gå ind. Gå ind. Det er diverse. Hvem piller min sædler af? Skal du smage? Tag en. Du må gerne få en. Ja. Fik du den? Og du er dygtig. Ha? Skal du tage den igen? Ja, så ryger den af. Du simpelthen tager den i poten og beholder den i poten. Ja, du er god med fusseren. Hvad siger missen? Så slikker du bare på poten. Det går fandme flot. Hvad siger du? Hvad siger du? Hvad siger missen? Hvad siger man? Hvad plejer man at sige, når man skal have guf? Hvad siger missen? Hvad siger du? Nej, hvad siger du? Hvad siger missen? Hvad siger missen? Hvad siger du? Nej, hvad siger du? Nej, hvad siger missen? Hvad siger missen? Det er rigtigt. Værsgo. Ja, du skal sige kodeord. Og du tog den med pussen hele vejen uden at bruge bord. Det var flot. Du må gerne tage en mere. Ja, det er du så ikke så god til. Så skraver du den bare ud. Det var alt for travlt. Kodeord. Hvad er kodeord? Hvad? Lille ven. Lille langhåret ven. Hvad er kodeord? Hvad er kodeord? Hvad siger kodeord? Hvad siger man? Det er rigtigt. Det er dagens kodeord. Ja. Fik du ikke en? Lad nu være med at slikke på de tæer der, bare. Sådan. Fange nu. Og du er dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Ja. Hvad siger du? Jeg kan bare stjæle, kan jeg? Ja, det må du også godt, for du er så dygtig med fusser. Ja, det er du.